Og så ændrede man sit liv. Og så købte jeg miljøbøger. Og i de mange år, jeg har holdt miljøforedrag, så havde jeg i de første 20 år en seddel med og delte ud. Men det hoppede jeg op med, fordi folk sagde, at jeg gider ikke købe de bøger. Og den ene bog er fra Diana Rifkin, en amerikaner, som skrev en bog, som startede med at fortælle, at det var 3 filosofer, som startede hele den bevægelse. Fordi René og Descartes og Newton, de var filosofer inden for videnskab, og de sagde, at videnskaben ordner det hele. Og det er der, vi står i dag, fordi nu, hvis jeg kommer til at støde nogen, så må I undskylde. Men hvor står videnskaben henne i dag, hvad angår miljøet? Det er fordi, jeg bor i baghaven i et økologisk bofællesskab i Roskilde, bag Ruhr Universitetet, og lige inden jeg flyttede ind for 23 år siden, har jeg altid haft smørkage med op, når jeg skulle give dem skideballe. Og så sagde jeg, de skrev til undervisningsministeriet, og de skrev venlige mails tilbage. Fordi folk har ikke skiftet vaner, og hvad står vi nu i? Det er derfor, Michael, det var så følsomt at komme i dag. Ikke? Fordi når man Henrik Nordbrandt skrev et digt for mange år siden, når man en gang har opfundet noget, er det så svært at afopfinde det. Og derfor har vi svært ved at skifte vaner. Jeg har fortalt før, da jeg fik en kolonihave i 88 af mine forældre og lavede solfanger på toilettet og multoilet og en solcelle og et batteri til lyset. Så i 5-6 år, når jeg gik ud af døren, så sagde de andre, hold kæft din åndssvage økokælling. Alle de skideballer, jeg har fået i hovedet, det er et under, jeg ikke har begået selvmord. Og se nu, hvordan verden ser ud. Nu vil jeg hellere læse noget smukt, fordi vi kan ikke tåle at høre alt det sørgelige.